Desmond Archer var det her med Sleeping Satellite. Næh, så kom der en sms. Hvem mon det er fra? Bum, bum, bum. Det er fra kirken, der bare lige vil minde mig om, at der er gudstjeneste. Sådan et scenarie er det for nogle af dem, der bruger Humlebæk Kirke. Her er man i øjeblikket ved at forsøge sig med en sms-tjeneste, der kaldes gudstjenestehuskeren. Men det kan næppe komme bag på nogen, at det er gudstjeneste søndag formiddag. Så hvorfor den her sms-service? Claus Due, der er næstformand i menighedsrådet, fortæller her. Hvorfor? Jamen altså, vi har nogle rigtig gode præster hos os. Vi er meget engagerede præster her i Humlebæk, og de gennemfører over 1.500 begivenheder hver eneste år. Og kun en tredjedel af dem er traditionelle gudstjenester, og det vil vi da gerne have, så mange som muligt skal have glæde af. Og derfor vil vi gerne fortælle om det. Og folk har jo rigtig travlt. Og vi ved, at mange gerne vil med i kirken, gerne vil se gudstjenester, men det er ikke alt, der lige når det. Og det har så mulighed for så den her service, der gør, at vi kan sende dem en sms dagen før, for at huske på, at der er en gudstjeneste i morgen søndag. Og så får de samtidig en lille briefing på, at der taler om, hvad det er for en gudstjeneste, hvad det er for en præst og sådan. Så det er en hyggelig reminder på samme måde, som når man skal til tandlæge. Man ved jo egentlig godt, at man skal til tandlæge, men man får lige den her reminder, når det er også rigtigt. Så udover de traditionelle gudstjenester om søndagen, så gælder sms-servicen altså også alle de andre arrangementer. Hvad kan det for eksempel være? Vi benytter så flere midler til at få folk i tale. Altså, vi har en e-mail-service af forskellige art. Folk kan tilmelde sig til nogle særlige arrangementer og til børnearrangementer osv. Og de får en e-mail med de kommende arrangementer, og så til sender vi også en sms-reminder om, at husk nu i morgen kl. Det sker der det. Og det kan være lige fra spaghetti-gudstjeneste til løbetur, løber kap med præsten for eksempel. Det har vi nogle gudstjenester i løbet af året, hvor efter gudstjenesten så tager vi en konditur. Og der er rigtig mange forskellige aktiviteter. Men vi tænker også på dem, som ikke er så mobile. Der er jo en del ældre mennesker især, som rigtig gerne vil i kirke, men som ikke har mulighed for at komme det. Så vi prøver nogle nye ting af det også. Vi har begyndt at kaste os ud i et forsøg, der hedder videoprædikener. Altså vi optager udvalgte prædikener og sætter dem på sitet, og så kan de sidde på plejehjemmet. Og så med, plejehjælpernes bistand, så kan de så sidde og se den prædiken, de ellers ikke har mulighed for at se. Det gælder altså om at være der, hvor befolkningen er. Og samtidig gælder det også om at gøre opmærksom på, at den traditionelle prædiken, som foregår i kirken, det er hver søndag, det er jo kun en lille del af, hvad kirken byder på. Det kræver altså, at man kommunikerer folk til der, hvor de er. Der er måske nogen, der vil mene, at det lyder lidt poppet med YouTube-prædikener, og nu også man skal have mobilen til at huske på et kirkeligt arrangement. SMS-tjenesten her, den er sådan i opstartsfasen, men hvordan er den og prædikerne på YouTube blevet modtaget? Ja, lige præcis, hvad angår SMS-tjenesten i forbindelse med gudstjenesterne, og også videoprædikener er i forsøgsstadiet. Men de er meget positivt modtaget, lige sige det, men det er ikke oppe i det store kvanti endnu. Folk tilmelder sig jo den service, der SMS-service. Man kan jo ikke bare sms'e folk. Så det handler om, at de skal blive opmærksom på det, og så sige, at det vil de gerne være med på. Og dem, som har meldt sig, de er glade for det. Og synes jo, det er hyggeligt, at vi ikke bare fortæller, at der er en gudstjeneste, men også lige fortæller, hvad det går ud på. Og i dag handler den om kærlighed, eller i morgen handler det om det og det emne. Og det blev meget positivt modtaget. Mere kvalitativt end kvantitativt, fordi indtil videre er det i opstartfase. Fortalte Claus Due fra menighedsrådet til min kollega Britt Berglund. SMS-tjenesten, den kan tilmeldes på kirkens hjemmeside humlebæk med ae kirke.dk.